jeg lige spørge dig, hvad er det, du sidder og laver der? Du sidder og klipper? Ja. Jamen, hvad er det? Vi sidder og klipper en masse billeder ud, som folk har taget os, eller som vi har taget af dem, hvor de har en rød maske på. Ja. Det er som symbolet for vores Jazzunit-kampagne. Okay. Og nu klipper vi ud i rigtig mange forskellige små stykker, som vi så giver til ministeren her senere i dag. Okay. Du kommer op og lægge den her flotte trækhilse, som vi har fået lavet. Ja. Hvad går den her aktion egentlig ud på i hovedtræk? Jamen, den går ud på at overbevise ministeren om, at han skal bevilge nogle penge til Jazzunit-kampagnen, som simpelthen går ud på at bevare noget regnskov i Ecuador. Ja. Hvor der ligger en masse olie nedenunder. Okay. Og så for at undgå, at den her olie bliver hævet op, så bliver der samlet en masse penge ind over hele verden. Og det vil vi gerne have, at den danske klimaminister skal være med på. Hej! Velkommen til! Lige at tage et billede. Tryk en e-mail. Jeg er ikke sikker på, at du får lov til at skrive din fars. Det går nok. Jeg må hellere leve op til det video. Det er herinde. Ja, det er simpelthen fint. Godt. Nej, det er godt. Det er godt. Godt, men jeg tager den her med, så vi